I må hele huset ned. Hvem er det? Det er mig og Pipans. Det er den unge herre og Johan. Er det dig, Sørmand? Ja. Ja, nu skal du lige straks komme ind, min dreng. Ved han noget? Jeg ikke kunne få mig selv til at sige det endnu. Det er måske også bedst, han sover først. Hvornår får jeg min søndagstyre? Tak for. Jo, men Sørmand, det er jo slet ikke søndag i dag. Nej, men Johanne sagde, at jeg skulle herover have min søndagstyre. Nå ja, men når Johanne har sagt det, så må du jo også have den. Sæt dig nu lidt, farmor. Jo. Værsgo. I dag skal du selv få lov. Ej, hov, hov. Så hov, hov, hov nu. Kun én. Værsgo. Og så én til fremtiden. Det lille mandfolk kan nok godt lide penge. Nogen fødes til rigdom, andre til fattigdom. Ingen ved, hvad der er bedst. Så nu må man aldrig lade et barn høre, Johanne. Selvfølgelig er det bedre at være rig, end at være fattig. Jeg ville nu ikke bryde mig om at have det anderledes. Havde man været rig, var man jo ikke blevet barnpige, og så havde man jo aldrig fået Sørmand. Tag min ene arm, og den anden arm. Nu er jeg hjem. Næh, i nat skal du sove hos farmor. Jeg vil være hos Johanne. Johanne bliver her også. Hun sover i kammeret. Guds engle tager dig i sin varetægt. Johanne, husk at sluk. Lys koster penge.